Hi YouTube, oh, no, it's been a Minecraft. Okay, Minecraft. Okay, it's a leader. Oh, forget it. It's a grand. Yeah, hello one doesn't hang up level though. That's it. Okay, yeah. That's the okay, watch game. It's me. Shut Gæst til hus til. Sådan når jeg får gæster, så kan det da bare bo i Lunde hus, et hus at bo i, eller et kæmpe. Og ja, jeg ved ikke helt det her. Jeg håber ikke lige, at jeg ser den her video, men sådan er det. Så det går til godsagstjeneste. Åh nej, det er ikke noget jeg gør normalt. Altså prøver min venners ting med. Kun hvis de er hos mig, så gør jeg. Og skal jeg gøre. Men så der bare fortsætter med at bruge kæmpens hus. Og hans ting. Det synes bare, det ser så gerne, at jeg bare står lige her halve færdig hus midt i det hele. Han kommer ikke lige igen med det samme. Så jeg tror bare, jeg tager det ned og spiller arbejdet over mit hus. Men det er kun de store. Små dem kan jeg godt lide. Lige at stå det var sådan, der bare står midt i det og bare fylder. Og det tager 500 år. Lart, og væk med det lart. Der er der også lige noget lart lige der. Lart. Hvorfor hækker min computer smart af det? Men seriøst? Lart. Så er det en lattekamp, jeg har der.
Ældre har der nogle problemer på sig. Jeg skal lige noget til, man skal. Hvad er det? Vi hugger det her nu. Lige her. Og så... Så hvis det ikke er forsvundet efter noget tid, ja. Så er det bare sådan her. Jeg tror, det er okay. Det der er så skønt. Okay. Ja, okay. Undskyld, at det lækker så meget. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for min computer. Før prøvede jeg også at optage med Amnesia. Det hakkede for meget, til jeg gav det. Det er sådan. Jeg gjorde bare ikke så fedt. Jeg vil ikke en skov. Min ting føles, der står sådan en... De gjorde bare en stor hul i mit træ med en spade. Åh, en svært. Nogle mennesker, de har svært. Jeg er tit en af dem. Men ja, det siger vi ikke godt. Godt. Ja. Nu skal vi se. Vi har masser af tid. Og så skal vi bare have en turnier, hvis vi får for det. Der er jo sådan det her kæmpe flade område her. Så jeg bare prøver at få det helt fladt. Så prøver jeg bare at få det ud. Masse huller. Kan bare lige... Så vi hugger noget over her, så kan vi godt lade spørge, hvad kan vi lide. Nu har jeg hugget den samme blok ud 5 gange. Det er godt så snart køber en ny computer. Som din næse. Ej, ja.
Vi kan... Undskyld. Undskyld. Det var ikke meningen. Så. Okay. Lad os se. Lad os gå ned og se, om man kan... Hvor har jeg et... Hvor har jeg det? Så er jeg bare fat om det. Det gør så meget. Sådan er det bare for dårligt. Det behøver ikke at være stort. Det kan bare være højt. Det er sådan lidt. Ja, ja. Jeg må glemme jeres timer. Kan kun sove med mig. Din net! Ej! Det er det, tror jeg. Da-da-da. Så tror jeg, at jeg slutter af det samme her. Vi ses YouTube. Hej.